Når vi bliver ældre, producerer hypofysen mindre og mindre væksthormon. Som et resultat mindskes evnen til at komme sig fra sygdom. Samtidig mister immunsystemet også en vigtig stimulus, T-lymfocytter, som i høj grad kan reducere immunfunktionen og for eksempel forårsage infektioner efter anstrengende træning eller stress. CoverMe specialformel stimulerer produktionen af væksthormonen og øger immunforsvaret. For mere info, gå til www.recover-me.dk.